Kan I huske dengang, vi var her sidst, der så skrænterne helt anderledes ud. Og det er når havet det skyller ind, så forandrer det, og så kan det spise af skrænterne. Så de her skrænter, de har ligget her siden istiden. Danmark har 7.300 km kyststrækning. Nogle er bløde og flade fjordkyster, mens andre er hårde eller stejle, åbne kyster ved havet. Og det handler altså om, at havet har været inde og så forandrer den her kyst. Vi vil nu sammen med Karen, Morten og Gry gå på opdagelse i kystens foranderlige verden. Det er jo en fransk flaske. Kan vide, om den er fra Frankrig? Hvad står? Nej, det er det ikke. Men hvor er det derfra? Kan man se det? Ja, der står det. Det er faktisk kun 30 km i den retning der, så det er ikke så langt væk. Nå, skal vi komme videre? Ja, sådan. De danske kyster er dynamiske. Det vil sige, at de forandrer sig hele tiden. Hver gang man kommer ned til stranden, ser den anderledes ud. Både i løbet af dagen, hvor tidevandet kommer ind og trækker sig tilbage, hvor vinden kan friske op eller løje af, og hvor bølgerne både kan tage noget materiale væk og aflejre noget. I løbet af året sker der også rigtig meget. Særligt om vinteren, hvor de kraftige storme virkelig kan sætte gang i det. Der kan blive gnavet store materialemængder væk, og der kan også blive aflejret rigtig meget. Over årtusinder vil det forandre vores kyststrækning. Vi kan altså se forandringer både i løbet af dagen, i løbet af året og i et langt længere tidsperspektiv. Erosion er forandringer over tid, og erosion er svær at registrere med det blotte øje. Vi går derfor indenfor og laver et forsøg med en model af en kyst i Danmark. Det vi arbejder med herinde, det er en model af, hvordan sandet transporteres langs med kysten. Sandet det fjernes eller eroderes væk et sted, enten op på stranden eller nede på havbunden. Og så transporteres det med bølgerne langs med kysten til et andet sted, hvor det aflejres. Sandet det kan aflejres op på kysten eller nede under vandoverfladen nede på havbunden. Morten og Gry er gået i gang med at bygge en model af en kyst i sandet. De har en automatisk bølgemaskine, der laver naturtro bølger i det kunstige hav. Tror ikke, den er ved at være høj nok nu? Jo. Hvis vi prøver at finde ud af, hvordan sandet det bliver transporteret, hvor det er, det bliver taget væk, og hvor det så kommer hen, så kan vi prøve at måle med de her. Så hvis vi satte dem i sådan nogle rækker vinkelret på kyststrækning. Ja. Med Mikado-pinde som måleredskaber kan vi ved at holde øje med de farvede felter observere, hvor sandet eroderes væk og hvor det aflejres. Ude i naturen er det også muligt at undersøge sandkornenes vandring på kysten. Her bruger vi appelsiner som forstørrede sandkorn. De flyder, de kan ses, og så nedbrydes de med tiden. Det er spændende at se, om de bliver ved med at være så spredte, eller om de bliver samlet. Se nu den der, den bevæger sig også. Selvom appelsinerne er nemme at se, kræver det tid og tålmodighed at observere deres vandring langs kysten. Men det kommer til at tage noget tid, inden vi kan måle det. Skal vi ikke gå op og tage en pause? De største og hyppigste forandringer af kysten sker på havbunden. Men det er svært at se med det blotte øje. Der må opmåling til. Appelsinerne flytter sig meget forskelligt, selvom de er lagt ud det samme sted. Det samme gælder for hvert enkelt sandkorn på stranden. Det er de enkelte bølger, der flytter sandkornene på langs og på tværs af kysten. Åh, fedt, mand! Ej, den går helt i stykker. Den har fået en ordentlig tur ude på revlen. Den er helt
Ja, den er fin. Det var alligevel langt, de var kommet ned, hva'? Den lugter godt endnu. Skal vide, hvor den sidste den er henne. Det kræver held at finde alle appelsinerne igen. Den er kommet langt. Den er helt begravet i sandet. Mens vi har været ved stranden, har vores bølgemaskine arbejdet i laboratoriet. Vores timelapse-film viser 6 timers erosion og aflejring i løbet af bare 60 sekunder. Det vi kan se er, at sandet flyttes fra stranden og havbunden ned langs kysten. Det kan ses på kystens forløb. Den går fra at være lige til at bugte sig. Vandets dybde har betydning for, hvor meget bølgerne kan få fat på sandet ned på havets bund. Her der kan vi se, at inde på det lave vand, der er sandbevægelsen meget mere aktiv, end den er ude på det dybe vand. I naturen er havbunden et undersøisk landskab med bakker og dale. Bakkerne under vandet kaldes for revler, og de har betydning for, hvor store bølgerne bliver og hvor de brydes. Når man kigger ud over havet, så kan man se nogle striber af skum, der ligger langs med kysten. Skummet kommer, når bølgerne bryder, og bølgerne bryder, når de kommer ud fra havet ind mod kysten og rammer en revle. Revlerne bliver dannet af sand, der aflejres på bunden. Så bølgerne bryder, når de møder det her lavere vand, og så dannes der skumstriberne. På kysten er det et både smukt og voldsomt syn, når bølgerne bryder på revlerne. Men vi kan ikke se alle de spændende ting, der sker under vandoverfladen. Det er der til gengæld mulighed for i vores laboratorium. Når man står ude ved stranden, så kan det godt være svært at se, hvordan revlerne påvirker bølgeslaget. Så her har vi en model, der viser, hvordan havbundens udseende har betydning for, hvor langt bølgerne kommer op på stranden, og hvorfra sandets transport sker. I bølgemaskinen kan vi lave en revle ved at hæve havbunden og se, hvilken betydning det har for, hvor langt bølgerne løber op på stranden. Så prøver vi at køre revlen op. Så kan man også se bølger. Se der, nu bryder bølgerne. Kan I se det der? Uden revler har bølgerne frit løb og kan nå længere op på stranden. Revler har derfor stor betydning for, hvor meget der eroderes af stranden foran huse under en eventuel storm. Hvor stor er forskellen? Kan du måle det? Ja. 17 cm. Det er alligevel meget. Så prøver vi lige at køre den ned igen, for at se, om det passer. Den kører ned nu. Sådan. Jo højere en revle er, jo flere bølger bryder den. Det viser sig på kysten som en meget tydelig hvid skumstribe. Bølger skabes af vind, og jo kraftigere vinden er, jo højere kan bølgerne blive. Med enkle redskaber kan vi observere vindens styrke, vindens retning og om den er jævn. Og så alt efter, hvor højt at uldsnoren kommer, det siger sådan om, hvor kraftig vinden er. Den kan selvfølgelig ikke komme op af, men hvis den kommer helt vandret. Det blafrer noget i dag, så det betyder jo, at vindens retninger de skifter. Men også det der med, at den går sådan op og ned, er jo fordi det kommer lidt i vindstød i dag. Og det skyldes de skyer, der er. Ja. I Danmark kommer vinden mest fra vest, som følge af de lavtryk, der kommer fra Nordsøen og Atlanterhavet. Det er luftens bevægelser, der skaber bølgerne. Når vinden får luften til at bevæge sig hen over havets overflade,
skabes der et undertryk, som nogle steder hiver vandet en lille smule opad, andre steder får tyngdekraften vandet til at falde ned igen, og så skabes bølgerne i den retning, som vinden blæser. Kysten består af forskellige materialer. Nu får man den her. Fra klistret ler over sand i mange kornstørrelser, til små sten, store sten og enkelte steder klipper. Vi tager nu nogle prøver med hjem i laboratoriet for at undersøge, hvor forskelligt materialet i strandkanten er. Her har vi det materiale eller sediment, som vi har fundet nede på stranden. Og Gry står og kigger på det. Er de lige store alle sammen, Gry? Nej, de har mange forskellige størrelser. Materialet er forskelligt på langs og på tværs af kysten, og det varierer også i forskellige lag. Vi kan prøve at adskille dem med størrelse ved at ryste dem i den her rystestabel. Den her rystestabel adskiller dem efter størrelse, så de største de kommer her. Så kommer de næststørste. Og dem, der lige er nummeret mindre. Og vi kan se, at der er ikke helt lige meget af det. Her kommer det fineste. Og så det, der nærmest bare kun er støv. Prøv at mærke på det. Ja, det her er helt vildt blødt. Ja. Men hvad er så det mest stabile materiale at bygge et sandslot af? Her har vi 2 forskellige typer af materiale, vi har samlet nede fra stranden. Her er noget lidt finere materiale, som er usorteret, hvor der er mange forskellige typer kornstørrelse i. Og herover har vi noget grovere materiale, som er bedre sorteret. Og nu skal vi se, hvad for en af de her, der er mest stabil. Vil du løfte, Morten? Større sten giver altså ikke nødvendigvis en mere stabil kyst. Den viden bruges, når kysterne skal beskyttes mod erosion. I dag er Karen, Morten og Gry blevet klogere på vores foranderlige kyst. Allerede i morgen ser den helt anderledes ud. Nej, det skal blive sjovt at høre, hvem der finder den.